I dag skal vi læse bogen Finn Hermann. Det her, det er krokodillen Finn Hermann, og det her, det er hans mor, som ejer Finn Hermann. Jeg læser lige på bagsiden, hvad den handler om. Finn Hermann er sådan en sød krokodille, som elsker at gå tur i byen med sin mor. Selvfølgelig er det lidt farligt, men Finn Hermanns mor forstår at give ham gode råd, og så sker der ikke noget. Med Finn Hermann i hvert fald. Så nu begynder vi at læse på. Her starter den. Søde Finn Hermann, ligger du der og smiler så kærligt, siger damen. Nu vil mor gå til slagteren og købe lidt lækkert til din aftensmad. Nå, lille pus, vil du gerne med? Men det er ikke så godt, skat. For byen kan være farlig, når man er en krokodille så lille som dig, siger damen og klapper Finn Hermann på hovedet. Åh nej, du må ikke græde, siger damen. Du ved jo godt, at jeg ikke kan holde ud, når du er ked af det. Åh, så kom da med. Pas nu på, Finn Hermann, siger damen. Det er en and. Og ænder kan godt finde på pludselig at blafre med vingerne og sige rap rap, og så bliver man helt forskrækket. Haps, siger det så. Nå, siger damen. Er anden fløjet sin vej? Ja, nå, nu blev du vel ikke bange, lille skat. Se, Finn Hermann, siger damen og peger. Det er en kat, og katte kan være meget farlige. De kan godt væse, og så har de lange spidse klør, som de river med. Haps, siger det så. Tænker damen. Hvor må katten løbe hen? Det er en hund, Finn Hermann, siger damen. Og hunde kan gø noget så forfærdeligt. Og de kan også finde på at bide en i benet. Men hvis du er helt stille og venlig, så går det nok alt sammen. Og så går damen ind til slagteren. Hun køber en skinke, to kyllinger, tre bøffer og 26 små lækre pølser. Men min Finn Hermann, han har nemlig sådan en strålende appetit, siger hun stolt. Nå, er den farlige hund løbet væk, siger damen. Ja, ja, hun er jo ikke sådan til at holde styr på. Nu er det godt, at du er så velopdragen, Finn Hermann. Og så går damen og Finn Hermann langsomt hjem igen. Jamen, goddag, fru Andersen. Nå, er de ude at gå tur med Tommy, siger damen. Ja, og de er ude at gå tur med Finn Hermann, kan jeg se, svarer fru Andersen. Sig mig, er det ikke farligt at have en krokodille med i byen? Åh, det har jeg også sagt til Finn Hermann, siger damen. Men jeg passer jo på, at der ikke sker ham noget. Haps, siger det så. Hov, deres Tommy er vist løbet sin vej, siger damen. Ja, ja, det er ikke nemt at opdrage på børn i disse tider. Nå, vi må vel se at komme videre. Lille Finn Hermann er nok snart sulten. Har du set, Finn Hermann, siger damen. En mand går tur med sin elefant. Aldrig har jeg set noget så besynderligt. God dag, siger damen. Er det ikke farligt at gå tur med en elefant i byen? Tænk, hvis den kom til at træde på min lille Finn Hermanns hale. De kan være ganske tryg, frue, svarer manden. Betty kan ikke finde på at gøre en flue for træd. Åh, det er ligesom min Finn Hermann, siger damen, og så følges manden
og damen ad. Må jeg byde på en kop kaffe, siger damen. Så kan Finn Herman og Betty lege ude i haven imens. Så drikker damen og manden kaffe. Udenfor skinner solen, og fuglene synger så kønt. Og så kan man høre et haps. Tak for kaffe, siger manden og bukker høfligt. Farvel, siger damen. Jeg må også se at komme i gang med Finn Hermans aftensmad. Nu er han nok rigtig sulten, det lille pus. I haven er der ingen Betty. Der er bare Finn Herman. Nej, der er en stor Finn Herman. En stor, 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 enorm Finn Herman, som ligger i græsset og smiler venligt. Hvor er Betty? Råber manden. Haps, siger det så.